Halløj fra køkkenhaven. I dag prøver jeg at redde de tomater, der er tilbage. De ser sådan her ud, og de er meget, meget grønne og plettede. Og tomatplanterne, jeg har haft tre styks ude i, her på friland i køkkenhaven. Og de har bare ikke fået nok tid, opmærksomhed eller tid. Det er en plante, som kræver lidt mere end for eksempel en squash, som du bare forspirer, planter ud, og så passer den sig selv og giver mega mange squash. Tomatplanten skal beskæres. Den skal have noget, den kan kravle op af. Det opdagede jeg lidt for sent, så de har ligget langs jorden og er blevet jordet og lidt ødelagte. Og dem, jeg har hængt op, de er heller ikke blevet så gode. Så nu plukker jeg dem og laver noget salsa eller noget chutney af dem. Og så må jeg step up the tomato game til næste år. Men der er meget andet, der er blevet godt. En palmekål, spidskål, som er blevet lidt spist af nogle larver. Ja. Hov. Regner den? Du må gerne blive her. Ja. Rest in peace. Vi ses til næste år.